Vi var knap nok trådt ind i 2006, før Mount Everest allerede var hyldet i kaos. Op mod de dødbringende højder bevæger der sig mennesker, som aldrig før har stået på et alvorligt bjerg. Nogle af dem har aldrig besteget noget mere krævende end en let vandrerute. I dag ser vi nærmere på sæsonens første tragedier og på, hvad de fortæller os om de mennesker, der forvandler verdens højeste tinde til et sted for massedød. Den 2. januar 2006 sænkede den himalayanske vinter sig over Khumbu-dalen med en nådesløs præcision, som kun de, der har været her, kender. Everests tinde, den store pyramide af sten og is, rejser sig 8.849 meter over havets overflade. Dens øverste rygge var skjult af en uafbrudt fane af sne, pisket op af en ubønhørlig vind. I basislejren lå temperaturen omkring minus 32 grader. Luften var så tør, at hvert åndedrag sved i halsen, som om man indåndede skarpe glasskår. På bjerget arbejdede kun 3 vinterekspeditioner, alle for private midler. Alle på kanten af det, erfarne bjergbestigere kalder kollektivt selvmord. Himlen over Khumbu lyste i en kold metallisk blå. Sådan ser den kun ud, når luften er for tynd til at holde på hverken varme eller løgn. Det er lyset ved verdens rand. Markus stod blandt de spredte telte og så ned på Khumbu-isfaldet, der trådte frem af mørket sør daggry. Hans åndedræt krystalliserede øjeblikkeligt i luften i 5.364 meters højde. Omkring ham bevægede erfarne bjergbestigere sig med den stille koncentration, der kommer efter mange sæsoner i bjergene. Markus tjekkede sit udstyr med en understreget omhu, som om han forsøgte at overbevise sig selv. Han fornemmede, at hans bevægelser manglede den flydende sikkerhed, der havde været dernede i lavlandet. Markus var 41 år, forvalter af en hedgefond i Greenwich i delstaten Connecticut. I 2,5 årti havde han bygget en formue ved at finde markedets ineffektiviteter. Nu anvendte han den samme logik på Everest. Definer målet, fordel ressourcerne, udfør planen. For Markus var Everest ikke et håndværk, man lærer gennem år. Det var en grænse, man kunne købe. Han havde betalt $140.000 for en privat vinterekspedition. Firmaet leverede alt. Sherpaer, ekstra ilt, satellitkommunikation, evakueringsprotokoller. I Markus' hoved føjede disse ydelser sig sammen til én logisk konklusion. En vellykket bestigning som en del af pakken. Men der var noget, ingen penge kunne skaffe. Erfaring og tekniske færdigheder. Og netop dem afgør alt heroppe. På hans meritliste stod Kilimanjaro, Amarango-ruten og Aconcagua. Begge bjerge, hvor man kan nå toppen uden alvorlig teknisk forberedelse. På Aconcagua var han nået op til 6.961 meter, uden en eneste gang at sætte stigjern i stejl is eller arbejde med komplicerede rebsystemer. Markus var nået frem til, at højde blot er et spørgsmål om fysisk form. Og der fejlede han ingenting. 8 måneders forberedelse. Dødløft, trapper med vægtvest, trykkammer til højdeakklimatisering, personlige udholdenhedstrænere, hvilepuls 48 slag i minuttet, maraton på under 3 timer. Efter alle de mål han forstod, var han klar. Men han forstod ikke det vigtigste. Fysisk form og bjergbestigning er 2 forskellige verdener. Han havde aldrig gået i stigjern ned ad en lang, stejl skråning. Aldrig spændt sig fast på et sikringsreb, mens hans egen vægt troede med at trække ham med i en gletsjerspalte. Aldrig håndteret en iltmaske i ekstrem kulde, hvor forstanden allerede sløves af iltmangel. Intet af det kan læres fra en bog eller i et træningsscreen. Det er muskelhukommelse. Den slags, der kun kommer efter utallige gentagelser, helt ind til det rene automatik. Firmaet krævede en lægeerklæring og en ansvarsfraskrivelse, og det krævede bevis på højdeerfaring. Markus fremlagde sit certifikat for Aconcagua. Hans tekniske kunnen på isterræn blev aldrig kontrolleret af nogen. På papiret opfyldte han minimumskravene. I virkeligheden var kravene skrevet til dokumenter, ikke til ægte mesterskab. Sherpa-guiden Pemba bemærkede problemet allerede under indvandringen til basislejren. Markus bevægede sig tungt med rygsækken, rodede med de simpleste knop og satte 2 gange sin rebklemme forkert på.
Da Pemba foreslog ekstra træning før isfaldet, svarede Markus kort. Han havde betalt for en bestigning, ikke for en bjergskole. I hans hoved var tinden allerede købt. Holdet gik ud 4:30 om morgenen. Pantelygterne skar gennem mørket i smalle korridorer. Vinterruten gennem isfaldet var næsten uden udstyr. Færre stiger, et minimum af ankre, ingen daglig vedligeholdelse. Gletsjeren under fødderne kravlede langsomt nedad. Stiger af aluminium var lagt hen over brede sprækker, og spændte frosne reb holdt dem som stålwire. Temperaturen var faldet til -32 grader. Markus gik langsomt og holdt sig fast i sikringslinen med begge hænder, mens han stirrede ned for fødderne. Hans teknik med stigjernene var forkert. Han løftede fødderne for højt og spildte kræfter til ingen nytte. Ved den første stigeovergang ventede en anden bjergbestiger fra en vinterekspedition. Stigen førte i en vinkel på 30 grader hen over en sprække, der forsvandt ned i et blåligt svæld. Pemba gik først over. Stigjernene slog en klar rytme mod metallet. Et tegn. Kom. Markus satte foden på stigen og flyttede hele sin vægt over på højre ben. Aluminiumet fjedrede, Markus rykkede tilbage og greb fat i rebet. Hans åndedræt blev hurtigere. Pemba viste det igen. Stigjernene fladt, vægten fordelt, bevægelsen sammenhængende. Markus nikkede, åndede ud og prøvede igen. Tomme for tomme, han stivnede og klamrede sig til sikringen, så handskerne knirkede. Overgangen tog 4 minutter og 20 sekunder. Da Markus nåede den modsatte kant, ventede 2 andre bjergbestigere allerede, frysende. Og det var blot den første af mange overgange. De havde ikke engang været undervejs i 30 minutter. På hvert teknisk stykke gentog det samme sig. Markus stivnede, tøvede, begik fejl. Iltmasken gled hele tiden ned, og han kunne ikke rette den med handskerne på. Rebklemmen satte sig fast, fordi han trak i den i en forkert vinkel. Pemba blev forvandlet fra guide til personlig hjælper. Nu styrede han klientens udstyr, i stedet for at føre ham. I lejr 1, i omkring 6.000 meters højde, var vejrvinduet ved at snævre ind. Pemba kaldte basislejren op. Stemmen var professionelt rolig. Markus var irriteret. Han gik så hurtigt han kunne, sagde han. Bjerget havde bare vist sig sværere, end han havde regnet med. Opstigningen mod lejr 2 skulle have været rutine. En jævn skråning, ukompliceret terræn. Men Markus' iltforbrug lå langt over det normale. Det var ikke længere arbejdsilt, det var nødilt, koblet til for tidligt, fordi alt gik galt. I omkring 6.400 meters højde lagde Pemba mærke til, at Markus svarede en smule. På spørgsmålet om, hvordan han havde det, svarede han, normalt, bare træt. Lidt højere oppe stoppede Markus helt. Han lænede sig ind over trekkingstavene og snappede efter luft, til trods for tilførslen af ilt på 2 liter i minuttet. Ansigtet havde fået en grålig, bleg tone. Svimmelhed, kvalme, hænder der rystede ukontrolleret. Pemba genkendte akut højdesyge, måske allerede på vej til at blive til væske i lungerne. Det rigtige svar var kun ét. Øjeblikkelig nedstigning. Markus nægtede. Han havde betalt $140.000 og trænet i 8 måneder. At vende om betød at indrømme nederlag, og hele hans identitet var bygget på at vinde der, hvor andre ikke kunne. Skænderiet varede over en time. Pemba forklarede, højdesyge dræber. Bjerget løber ingen steder. Markus gentog, at han havde det fint, at han bare havde brug for hvile. Åndedrættet forblev overfladisk og forceret, og hyperventilationen forstærkede kun symptomerne. I 45 minutter mere gik Markus stædigt opad, indtil hans tilstand blev åbenlys for alle omkring ham. Der stillede Pemba sig fysisk i vejen for ham og tvang ham ned. Nedstigningen var kaotisk. Markus snublede ved hvert skridt, og Pemba holdt ham hele tiden. Hans tilstand smuldrede med foruroligende fart. Et stykke nede fik læberne et blåligt skær. Endnu lavere brød han sammen. Pemba tilkaldte evakuering. Markus blev lagt på en redningsslæde. 3 sherpaer, hentet op fra basislejren, trak ham nedad gennem isfaldet i 6 timer. Han var halvt bevidstløs og mumlede noget om toppen, mens hans lunger fyldtes med væske. Åndedrættet blev mere og mere vådt og hæst. Sherpaerne kendte den lyd.
Det var lungeødem i sin sidste fase. De nåede basislejren i 5.364 meters højde tidligt på aftenen. Vejret blev værre. Vinden tog til, sigtbarheden faldt, temperaturen sank til minus 30 grader. Markus blev anbragt i lægeteltet med ekstra ilt, men skaderne var for omfattende. Iltmætningen i blodet forblev kritisk lav, trods de største anstrengelser. Lungerne havde lidt uoprettelig skade efter det lange ophold i højden, og efter at han havde nægtet at gå ned ved de første symptomer. Vejret klarede først op den næste morgen. Ved daggry foretog en redningshelikopter bygget til store højder, en AS-350B3, 3 indflyvninger mod basislejren og fik til sidst hjulene på jorden. Markus blev læsset ind, knap nok i live, med et vådt, fortvivlet åndedræt. Maskinen lettede med det samme. Piloten kæmpede for højde i en luft så tynd, at motoren arbejdede helt på grænsen af sin formåen. Et mellemstop i Lukla i 2.860 meters højde, så omladning til en større helikopter og den sidste flyvning til Kathmandu. På hospitalskomplekset i Kathmandu lagde lægerne ham straks i et trykkammer, gav ham højdosisilt og medicin. Tilstanden stabiliserede sig ikke. Markus døde samme aften af akut lungeødem og åndedrætssvigt. Hans sidste ord handlede om, at bestigningen skulle gøres færdig, om at han havde betalt for tinden. I rapporten om hændelsen blev det noteret klassiske symptomer på højdesyge, der krævede øjeblikkelig nedstigning. Klientens vedvarende afvisning af evakuering, kombineret med manglende tekniske færdigheder, førte til en medicinsk katastrofe, der bragte guidens liv i fare og krævede indsættelse af redningsressourcer. Der fulgte ingen sanktioner. Vinterekspeditioner går ud fra, at ansvaret for ens egne begrænsninger ligger hos klienten selv. Den 19. maj 2012 omkom en 33-årig kvinde på Everest, Shriya Shah Klofine, en kanadisk forretningskvinde af nepalesisk oprindelse. Hun var født i Kathmandu og havde siden barndommen drømt om at bestige den tinde, hun som 9-årig havde set fra et helikoptervindue. Hendes erfaring som bjergbestiger var næsten ingen. Som forberedelse løb hun og trænede på en klatrevæg i 2 år. Men hun havde ikke en eneste gang været oppe på et alvorligt bjerg. Hendes første rigtige bestigning skulle være Everest. Hun betalte et lille, nystartet firma, som aldrig før havde ført klienter helt til toppen, omkring $40.000. Firmaets ældste sherpa sagde det lige ud til hende. Gik hun op mod tinden, kunne hun komme til at koste både sit eget liv og sine guiders. Shriya svarede, "Jeg kan godt. Jeg klarer det." Til sin mand sagde hun ikke et ord om den advarsel. På bjerget viste de samme huller sig som hos Markus. Hun måtte lære at tage stigjern på direkte på ruten. Opstigningen af Lhotse-væggen til lejr 3 tog hende 7 timer i stedet for de sædvanlige 5. Hun brugte ilt dobbelt så hurtigt som normalt, begyndte at trække på den før tid og holdt tilførslen på maksimum. Da firmaets ejer mødte hende på vej op mod toppen og foreslog, at hun vendte om, nægtede hun. Han gav hende sin sidste reserveflaske og fortsatte ned. Den 19. maj 2012, kl. 2:20 om eftermiddagen, nåede Shriya Shah Klofine Everest tinde efter 19 timers uafbrudt opstigning. Hun blev deroppe i næsten en halv time. På nedturen forlod kræfterne hende omtrent halvvejs mellem toppen og lejr 4. Klokken 10 om aftenen holdt hun op med at bevæge sig og tale. Efter 27 timers uafbrudt bevægelse var hun ikke mere. Kroppen lå på bjerget i 10 dage, før den kunne evakueres med helikopter. Guiderne spurgte, hvor meget hun havde betalt. Den 5. januar 2026 stabiliserede det vejrsystem, der havde hærget dalen, så endelig over Khumbu. Temperaturerne forblev brutale, minus 32 grader i basislejren, men vinden lagde sig en smule, og højere oppe på bjerget åbnede der sig et smalt vindue til at bevæge sig op. Blandt de bjergbestigere, der gjorde sig klar til at udnytte det, var Jessica Palmer, en 26-årig fitnesstræner fra Austin i delstaten Texas. Hendes erfaring med klatring bestod af en indendørs klatrevæg i et træningscenter, en enkelt weekend i Joshua Tree og en bjergtur, hvor hun nåede op i omkring 4.300 meters højde.
Højere end 4.500 meter i teknisk bjergterræn havde hun aldrig været. En isøkse havde hun haft i hænderne 2 gange i sit liv, og om noget over 6.000 meter vidste hun absolut intet. Til gengæld havde hun set omkring 400 timers video om Everest på nettet. Hun troede, at intellektuel forståelse kunne erstatte fysisk øvelse. Firmaet accepterede hendes ansøgning på grundlag af et certifikat fra et kursus i Sierra Nevada, en fysisk konditionstest og en betaling på $17.000. Da man spurgte til hendes begrænsede bjergerfaring, fremlagde Jessica anbefalinger fra træningscentret og henviste til sine fremragende fysiske tal. Hun løftede det dobbelte af sin egen kropsvægt, løb maraton på 4 timer og lavede pull-ups uden ophold. På papiret virkede det overbevisende nok. Firmaets driftsdirektør indrømmede senere, at han havde haft sine tvivl. Men ejerne ville fylde de sjældne vinterpladser ud. Problemerne begyndte allerede i basislejren. Jessica kunne ikke få stigjernene fast på støvlerne, en opgave, der burde være blevet automatisk efter træning. Guiden Dan viste hende det 3 gange. Hun nikkede selvsikkert og prøvede selv. Resultatet? De faldt af hende i løbet af de første 10 skridt. Dan satte dem på for hende. Hendes teknik med isøksen var teatralsk, ikke funktionel. Hun kopierede bevægelser fra video, uden at forstå biomekanikken. Når man rettede hende, gentog hun fagudtryk, hun havde lært online. Selvbremsning, fransk teknik, frontspidser, ord uden muskelhukommelse. Isfaldet afslørede afgrunden mellem viden og kunden allerede i den første time. Vinterruten var næsten uden udstyr. Den første overgang krævede, at man flyttede en karabin over en sprække. For en erfaren bjergbestiger 3 sekunder. Jessica kunne ikke klare låsen med handsker på og var lige ved at tabe karabinen ud i tomrummet. Dan gjorde det hele for hende. Sådan var det ved hver eneste overgang. Sekunder blev til minutter. Ved den 3. overgang kaldte den eneste anden bjergbestiger i isfaldet op over radioen og spurgte høfligt, om han måtte gå forbi. I lejr 1 fik Jessica de første forfrysninger i fingrene. Hun tog handskerne af i nogle få sekunder for at rette på udstyret. De sekunder, gentaget alt for mange gange, skadede vævet, før det overhovedet nåede at gøre ondt. Da man gjorde hende opmærksom på det, svarede hun, "Jeg kender mine grænser." Den udtalelse talte for sig selv. Forfrysninger spørger ikke om lov. I lejr 2, i godt 6.100 meters højde, fik hun en vedvarende hoste af at trække kold luft ind. Iltmasken sad forkert. Ved den 3. nat var hosten så voldsom, at ribbenene gjorde ondt ved hvert åndedrag. I lejr 3, i godt 7.100 meters højde, bevægede Jessica sig som i sløvhed. Iltmanglen havde berøvet hende evnen til selvstændig dømmekraft. Hun fulgte instrukser, men tog ikke et eneste initiativ. Guiderne traf alle beslutninger. De få andre bjergbestigere undrede sig over, hvorfor hun stadig var på vej op. Stormløbet mod tinden begyndte ved midnat den 8. januar for lejr 4. Jessica bevægede sig med rygvise, usikre bevægelser. Åndedrættet var tungt trods ilten. Hun kunne hverken klikke karabinen på eller af på egen hånd. I 8.700 meters højde gik ruten gennem et stejlt klippestykke med faste reb. For erfarne bjergbestigere automatik. For Jessica en afgrund. Hun nåede frem til overgangen oppefra. Eksponeringen var nådesløs. Et 300 meter dybt fald i det grålige morgenlys. Hun rakte ud efter et greb, flyttede sin vægt over på rebet og trak sig tilbage. Hun prøvede igen. Samme resultat. Dan tilbød at koble ind til et kortsikringssystem. Jessica nægtede. Hun havde offentligt erklæret, at hun besteg bjerget på egen hånd, og at tage imod hjælp ville være et indrømmet nederlag. Stoltheden vejede tungere end sund fornuft. På det 4. forsøg rakte hun ud efter et greb en smule længere væk end sin egen grænse. Karabinen blev klikket korrekt fast i de faste reb. Men i sin iltfattige tilstand glemte hun at lukke låsemuffen. Da hun flyttede vægten over, åbnede karabinen sig, og rebet gled ud. Jessica faldt omkring 7,5 meter, før sikringssløjfen fangede på det nederste anker. Slaget var brutalt. Hun fløj ind i klippen, brækkede ribben, indre skade, et sår i hovedet, blodet frøs øjeblikkeligt.
Hun hang i en vinkel på omkring 45 grader, knap nok ved bevidsthed. Dan begyndte langsomt nedstigningen. Han fandt hende halvt bevidstløs, med usammenhængende tale og udvidede pupiller. Han tilkaldte evakuering, men vidste på forhånd, at en helikopterredning under vinterforhold i den højde var umulig. Den nærmeste helikopter stod på jorden i Kathmandu, lænket af vejret. Dan arbejdede alene i 2 timer. Han sikrede Jessica og gav hende ilt, mens temperaturen ikke kom over minus 32 grader. Kroppen mistede varme gennem det beskadigede væv hurtigere, end nogen hjælp kunne holde på den. En anden bjergbestiger fra en anden ekspedition dukkede op højere oppe, vurderede situationen og fortsatte ned. Han kunne intet stille op, og enhver forsinkelse ville bringe hans eget liv i fare. Solen stod op, men i den højde gav den ingen varme, kun et skarpt lys, der gjorde situationens håbløshed endnu tydeligere. Hen mod midt på formiddagen holdt Jessica op med at reagere. Jessica Palmer døde sidst på formiddagen den 8. januar 2026 af kvæstelser forværret af nedkøling. Hendes krop blev hængende i 5 dage, indtil vejret tillod en redningsgruppe at nå frem til den. 6 sherpaer brugte timer på at bygge et nedfjeringssystem, der vindende endelig stilnede. En teknisk, yderst vanskelig operation på stejlt, frossent terræn. Hendes død var en følge af en ulukket låsemuffe på en karabin, en fejl, som rigtig forberedelse ville have gjort umulig, fordi den ville sidde på ryggraden. 400 timers video gav hende et ordforråd, men ingen kompetence. Den 17. januar 2025. Everests dødbringende januar nærmede sig sin afslutning, og bjerget gjorde klar til endnu en demonstration af, hvordan uerfarenhed bliver dødelig, når systemerne bryder sammen. Vejret over Khumbu havde stabiliseret sig i et mønster, som veteranerne for vinterbestigninger kender som det rigtige vindue. Koldt, men til at holde ud. Vinden var faldet til et niveau, der tillod bevægelse højere oppe på bjerget. I lejr 4 på South Col, i omkring 8.700 meters højde, gjorde en bjergbestiger sig klar til et stormløb, der ville ende hans liv på under et døgn. Brandon Mills havde besteget Island Peak og Lobuche East, 2 populære vandredinder i Khumbu, der kræver grundlæggende færdigheder med stigjern, men kun et minimum af teknisk mesterskab. Begge ligger på godt 6.000 meter. Han var 24 år, softwareudvikler fra Seattle, og hans verdensbillede var rent siliciumbaseret. Et hvert problem kan løses med data. Enhver færdighed kan brydes ned til en algoritme. Hans forberedelse kombinerede erfaring fra vandredinder med online-kurser, højdesimulatorer og virtual reality, der genskabte Everest-ruten ned i mindste detalje. Mere end 200 timer i virtual reality, ruter, beslutninger, indøvelse af teknik. Konditionstal i eliteklassen, iltoptagelse blandt de øverste 5%, hvilepuls 42 slag i minuttet og næsten ingen erfaring på vanskeligt højdeterræn. Firmaet tøvede, men var imponeret over hans dokumentation. Brandon fremlagde omfattende træningsdagbøger, risikovurderinger og analytiske tabeller. Da man spurgte til hans begrænsede erfaring over 6.000 meter, indvendte han, at simulation kan erstatte læretid. Firmaet accepterede hans betaling på $134.000 og tildelte ham en erfaren Sherpa-guide. I de første etaper gik alt glat. Brandon fulgte instrukserne præcist. Hans fysiske form svigtede ikke fra lejr til lejr. Den 16. januar nåede han lejr 4 uden uheld. Guiderne var forsigtigt optimistiske. Stormløbet begyndte sent den 16. januar. Brandon bevægede sig sikkert gennem natten, iltforbruget holdt sig normalt, forbindelsen var klar. Ved daggry nærmede han sig den øverste ryg. I omkring 8.780 meters højde blev sigtbarheden dårligere i fygesne og fladt lys. Brandon løb ind i en langsom bjergbestiger foran sig på de faste reb. En prop. I stedet for at vente i vinden blev Brandon nervøs. Han havde studeret ruten ned til centimeteren i virtual reality. Han var sikker på, at han kunne gå uden om forhindringen og komme tilbage på rebet længere oppe. Han råbte til sin guide, Nima Dorje, der styrede rebovergangene længere nede. Nima svarede skarpt. Bliv klikket på. Vent. Brandon tøvede.
Hans selvtillid byggede på optimering, ikke på tålmodighed. Han koblede sig fra og begyndte at traversere mod højre. Få minutter senere slukkede hans GPS. Den ekstreme kulde havde drænet batteriet langt hurtigere, end specifikationerne forudsagde. Skærmen gik sort. De pejlemærker, han havde lært udenad i virtual reality, stemte ikke overens med virkeligheden. Dybde, afstande, hældninger. Alt var forvredet, sådan som hans simuleringer aldrig havde formidlet det. Brandon forsøgte at vende tilbage, men kunne ikke finde rebet. Sneforholdene gjorde alle retninger ens, endeløst hvidt, afbrudt af klippefremspring, der i det flade lys så fuldstændig ens ud. Radioopkaldene til Nima forblev i begyndelsen ubesvaret. Vind og terræn blokerede signalet. Da forbindelsen blev genoprettet, kunne Brandon ikke beskrive, hvor han var. Alt så ens ud. Hans scenarier i virtual reality havde ikke forberedt ham på et navigationssvigt i ekstrem højde uden elektronik. På panikken, hvor hver beslutning føles forkert, og hvor intet pejlemærke giver mening. Han vandrede i timevis og brændte ilt og kræfter af, mens han blev stadig mere nedkølet og iltfattig. Nima forsøgte at finde ham, gik væk fra ruten, prøvede at følge hans uklare beskrivelser. Det enorme terræn og den dårlige sigtbarhed gjorde eftersøgningen næsten umulig. Sporene i sneen viste senere et billede af vildfarelse. Lange traverser i en retning, pludselige vendinger, da han forstod, at han fjernede sig fra tinden, og derefter snævrere og snævrere cirkler, da evnen til at holde retningen endegyldigt svigtede. Sidst på aftenen slap hans ilt op. Bevægelserne blev langsommere og standsede sig helt. Kroppen begyndte at svigte. Sandsynligvis forstod han ikke, at han var ved at dø. Iltmangel skaber en eufori, en følelse af, at alt er i orden, selv mens systemerne slukker et efter et. Eftersøgningsholdet fandt ham det næste morgen ved signalet fra hans nødsender. Brandon Mills blev fundet i 8.748 meters højde, delvis dækket af sne, mindre end 300 meter fra standardruten. Han var død af nedkøling og iltmangel. Han havde vandret i cirkler, mens redningen lå inden for rækkevidde. Evakueringen blev udskudt, indtil vejret bedredes, og ressourcerne kom på plads. Den krævede 6 sherpaer og flere dages arbejde i vanskeligt terræn. 3 dødsfald på 15 dage. 3 amatører, 3 forskellige fejl og 1 fællesnævner. Hver enkelt sænkede ruten, hver enkelt udløste farlige redningsaktioner, hver enkelt væltede risikoen over på guider, sherpaer og andre bjergbestigere og forvandlede personlig ærgerrighed til en fælles trussel. Ifølge frit tilgængelige kilder var 23 af de 26 dødsfald på Everest i 2023 og 2024 klienter hos firmaer, der opererer under den gennemsnitlige markedspris. Det er ikke et tilfælde. Jo mindre man betaler, jo mindre kontrollerer de. Nepal udstedte 468 tilladelser alene i foråret 2025, på trods af de voksende krav om reformer. Fra 1992 til 2024 er 335 mennesker omkommet på Everest. Omkring 200 lig ligger stadig på bjerget, frosne pejlemærker i dødszonen over 8.000 meter. Et sted, hvor kroppen ikke nedbrydes, hvor en fejl ikke forsvinder, hvor bjerget husker alt. Sriya Sharklofine sagde, "Jeg kan godt." 20 år tidligere sagde Marcus, "Jeg har betalt." I 2025 sagde Brandon Mills, "Jeg har studeret det." Jessica Palmer sagde, "Jeg kender mine grænser." Everest lytter ikke til ord. Det lytter kun til færdigheder, erfaring og respekt for det, penge ikke kan købe.